I denne mundtlige præsentation, som omhandler kernefysik, vil jeg starte med at forklare lidt om kulstof 14 og vise, hvor lang halveringstid isotopen har. Jeg starter med at lægge 10 kulstof 14 atomer ud, og ser altså, at kulstof 14 via henfald bliver til nitrogen 14. Og det sker, fordi vi ved, at kulstof 14 er en ustabil isotop, i modsætning til kulstof 12 og 13. Og fordi det er ustabilt, kulstof 14, jamen så når kulstof 14 det henfalder, jamen så bliver det altså til nitrogen 14, altså kvælstof. Og forvandlingen til nitrogen 14, det sker altså fordi, at en neutron i kulstof 14 går i stykker, og den deler sig i en proton og en elektron. Og da der i nitrogen 14 er 7 protoner og 7 neutroner, og der i kulstof 14 er 6 protoner og 8 neutroner, jamen så bliver kulstof 14 altså omdannet til nitrogen 14 ved henfaldning. Fordi at en proton går ind og altså der bliver optaget inden en proton. Og vi kan altså se, at halveringstiden for nitrogen, eller for kulstof 14, den er altså cirka 6.000 år. Så der går cirka 6.000 år, før at de 10 isotoper altså er forvandlet til 5. Det næste er, at jeg ønsker at forklare lidt om uran 238 og dens halveringstid. Og jeg starter med, som jeg har i det foregående, lægger 10 ud. Og da jeg ved, at en kerne, som udsender en alfa-partikel, forvandles til et atom, som er 2 numre lavere, og den bliver altså så 4 U lettere. Det vil sige, at den naturlige forekomst af uran 238, det bliver altså til thorium 234. Og når det afgiver en alfa-partikel, og thorium 234, det kan sig selv henfalde ved at afgive en beta-partikel, og den bliver så til protonium 234, og det kan så igen henfalde ved at afgive en beta-partikel til og blive til uran 234. Og sådan kan uran 238, det kan blive ved med at henfalde og det er selvfølgelig noget, der sker i løbet af mange år, men langt nede i den kæde af henfaldninger, der kan uran 238 altså ende op med at blive bly 206, som vi også kan se på denne her animation. Der kan vi se, at lige så stille, der forvandles uran 238 altså til
til bly 206. Og henfaldningen på uran 230, den er altså cirka 4,5 milliarder år før at uran 238 altså er halveret. Og her, der ønsker jeg altså at beskrive halveringstiden. Altså den tid, altså henfaldningshalveringstiden. Altså den tid, som det tager, før at den ene isotop og den anden isotop ligesom krydser hinanden. Og jeg starter selvfølgelig med at tage nogle isotoper ud. Sådan der. Og jeg kan så se, at til at starte med, jamen der falder kulstof 14 igennem 5.000-6.000 år, hvorimod at nitrogen 14, jamen den stiger altså igennem 5-6.000 år. Og de når så et punkt, hvor de faktisk er ens, hvor der er lige mange af hver, men cirka omkring 8-9.000 år, vil jeg tro, jamen der begynder de at gå hver til sit, og der begynder forekomsten af nitrogen-isotoper altså at være større end kulstof 14 isotoper. Jeg gør det samme som før med uran og bly, ønsker at finde halveringstiden. Og jeg tager nogle uran isotoper ud og ser igen grafen køre. Og der kan jeg se, at uran 238, den falder i cirka 6,5 milliarder år, hvor at bly stiger i cirka 6,5 milliarder år. Og der krydser de så hinanden, og der er altså omkring 6,5 milliarder år, der er cirka der er forekomsten af hver isotop cirka ens. Og herfra, der stiger forekomsten af bly 206 isotoper, hvorimod at uran 38 isotoper fortsætter med at falde. I dette her forsøg, der ønsker jeg at vise, hvor lang tid der går, før at før kulstof 14 i et træ, som er dødt, hvor mange år der går, før at kulstof 14 i et træ altså forsvinder. Og jeg starter med at plante et træ, og jeg slår det så her ihjel. Og jeg kan så se, at procent af grundstof tilbage falder drastisk. Og jeg kan så se, at cirka 6.800 år efter at træet er dødt, der er altså forekomsten altså af kulstof 14 cirka 50%. Og den fortsætter med at falde. Den falder eksponentielt i mange år frem.
kan så se, at kulstof 14 atomet, der er cirka 20% tilbage, når der er gået 15.000 år efter træet er dødt. Det var alt, hvad jeg havde i forhold til kernefysik.